Hej. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me down. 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 Det er vi fundet ud af varme. Så, nu er vi lavet. Vi vil snakke om nudler. Og ja, nudler, det er noget, man kan spise. Sådan der. Vi har nu lavet nudler, så jeg har her og vil fortælle, hvad der er i, og hvad det smager af, og sådan noget. Smag, eller Det smager tis eller hvad? Magnus Waller. det ved jeg. Ja. Jeg har valgt, Laks og send sådan her ud. jeg har valgt kylling, Og jeg har valgt okse. Okseboks. Ja. Og vi starter med dig, så hvis du siger lige, hvad der står på det. Altså, alt det der. Nej, jeg siger bare, hvad der er i, ikke? Ja. Og så noget, hvad nu står. Nudler med oksekødsmælk. Ingredienser. Hvedemel, pandeolie, salt, vand, sukker. Smagsforstærker. Sig det højere. Så er der kødaroma, farvestof, purløg, antioxidant, anti-klumping, et eller andet middel. Klamt kan indeholde spor af krebsdyr, soja og mælk. Og det er det. Det står der også på. Nå, ja. Så er vi nu til chicken. Altså, oh Okay. my god. Kan indeholde. Må jeg starte helt derfra? Okay. Start der. Så er fuldstændig det samme nu næsten. Okay. Nudler med kyllingesmag. Jeg må også Nettovægt. Det er det, jeg gjort i Netto. Nettovægt. Ja, det er ligesom, hvor meget der er i, ikke også? 85 gram. Ja, Ingredienser. 73% hvedemel, 19% palmeolie, Nu har jeg ikke læst det der 19%, og altså bare sige, hvad der er i. salt, vand, sukker, smagsforstærker, smagsforstærker E621, Ja, det er E627. E627, Det gider du ikke. E631. Hvordan var- Det er vigtigt. Det var der også i min. Jeg kan læse. Kyllingearoma. Gud mig. Nej. Det er en anden kode. Purløg, antioxidant. Det er anti-klumpningsmiddel. Anti-klumpningsmiddel. Det er så det ikke klumper. Kan indeholde spor af krebsdyr. Næste højt. Hvad kan det indeholde? Kan indeholde spor af krebsdyr og sojamælk. Soja og mælk. Sojamælk. Det er det noget, der hedder. Der... Ja, det er det ikke. Og så står der her, tilberedning. Det skal du ikke læse det. Nummer 1. Bring 3,5 dl vand. Der står ikke bring med. Der står... Bring 3,5 dl Ja. vand i en kog. Her jeg bringer. Tilsæt smagsblanding og tilsæt Ja, Magnus, går du ikke i 5. klasse nu? Jo. Kog. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Kog nudlerne i 3-5 minutter. Nej, vi gider sgu ikke mere. Vi steger dem bare. Prøv så tænke på, at du sidder og spiser krebsdyr. Ja, ej, det er faktisk ikke. Nej, det er det ikke. Men vi går helt væk fra det nu. Vi skal... Hvad fuck smager det af? Hvad smager det af? Jeg synes faktisk, det smager nudler. Det er pudsigt. Pudsigt. Videoen skal heller ikke være så lang. Den er bare kun næsten 5 minutter. Ja. Så vi kan snart runde af, men der er en vigtig ting inde. Nej, vi ved sgu det ikke. Der er en vigtig ting, vi skal sige.
Det er de vigtige ting, man